Goddag Adnan, og til i dag har jeg lært lidt om effekt og energi, som jeg vil fortælle lidt om. Effekt er energi per tid. Effekt er en energi, som skabes eller forbruges per tidsenhed og som måles i watt. Energiproduktionen per sekund eller energiforbrug per sekund måles i joule over sekunder, som er lig med watt. Energibegrebet er et af de mest grundlæggende begreber i fysik. Det spiller en væsentlig rolle til beskrivelse af fænomener inden for alle fysikkens discipliner. Dog er det svært at definere selve energibegrebet, da der findes mange former for energi i forbindelse med fysik. Elektrisk energi. Dette er energi, der er knyttet til en genstand eller et systems elektriske ladning. Energien ændres, hvis fordelingen af elektrisk ladning ændres i systemet. For eksempel et batteri, hvor positiv og negativ elektrisk ladning er fordelt mellem batteriets to poler. Elektrisk energi er en form for potentiel energi, idet den afhænger af beliggenheden af de to elektriske ladninger i forhold til hinanden. Den kaldes også for elektrisk potentiel energi. Mekanisk potentiel energi. Mekanisk potentiel energi kaldes også beliggenhedsenergi. Der tales om den potentielle energi af et system, der består af flere genstande, og den potentielle energi afhænger af disse genstandes beliggenhed i forhold til hinanden. Den potentielle energi af en genstand i jordens tyngdefelt er den potentielle energi af systemet bestående af genstand og jorden. Den potentielle energi af en genstand i jordens tyngdefelt kaldes også den mekaniske potentielle energi. Al potentiel energi udregnes via formlen E-pot, som står for energi, der er potentielt, er lig med m gange g gange h, hvor m er massen, g er tyngdeaccelerationen, som er 9,82 meter i sekundet opløftet i anden, og h er højden. Kinetisk energi. Dette kaldes også bevægelsesenergi. Afhænger af genstandens hastighed. Den kinetiske energi øges, når hastigheden bliver større. Kinetisk energi udregnes via formlen E-kin, som står for kinetisk energi, er lig med en halv gange m gange v opløftet i anden, hvor m er massen og v er genstandens fart. Termisk energi kaldes også indre energi. Denne energiform er knyttet til den samlede energi af en stofmængdes atomer og molekyler. Den er summen af den kinetiske energi af stofmængdens molekyler og af molekylernes indbyrdes potentielle energi. Den potentielle energi er her den energi, hvormed molekylerne er bundet til hinanden. Da molekylerne er bundet til hinanden via elektriske kræfter, er der tale om elektrisk potentiel energi. Den samlede potentielle energi ændres kun væsentligt, når stoffet overgår fra en tilstandsform til en anden. F.eks. når det overgår fra fast til flydende form. Den kinetiske energi af molekylerne hænger nøje sammen med stofmængdens temperatur. Hvis molekylernes gennemsnitshastighed øges, stiger temperaturen. Hvis gennemsnitshastigheden bliver mindre, falder temperaturen. Kemisk energi. Energi, der er knyttet til de kemiske bindinger i et stof. Da atomerne i et stof bindes sammen af elektriske kræfter, er kemisk energi en form for elektrisk potentiel energi af de atomer, der indgår i det kemiske stof. Elektromagnetisk stråling-energi. Elektromagnetisk stråling er f.eks. lys, radiobølger og røntgenstråler. Beskrivelsen af denne energiform er vanskelig, da elektromagnetisk stråling kan beskrives både som bølgeudbredelse og som udbredelse af fotoner, altså lyspartikler. Hvis vi beskriver strålingen som en udbredelse af fotoner, er strålingsenergien den samlede energi af fotonerne. Kerneenergi. Dette er energi, som er knyttet til bindingerne mellem neutroner og protoner i atomkerner. Hvis to atomkerner smelter sammen, eller hvis en atomkerne spaltes i to eller flere atomkerner, ændres den samlede bindingsenergi mellem
neutroner og protoner. For eksempel benyttes dette i atomkraftværker, hvor for eksempel en 238U-kerne spaltes, og den samlede bindingsenergi bliver større mellem neutroner og protoner, således at den frigøres kerneenergi. En såkaldt energikæde er et sted, hvor der sker en række energiomdannelser. Energiomdannelse er, når man går fra en energiform til en anden energiform, for eksempel når man holder en blypose op i luften, som så er potentiel energi. Man slipper så posen, og den potentielle energi bliver omdannet til kinetisk energi. I enhver fysisk proces er den samlede energi bevaret. Det betyder, at et tab i en energiform bliver fulgt af en lige så stor tilvækst i en eller flere andre energiformer. Og så har jeg lidt om effektlov. 1 joule er lig med 1 joule per sekund er lig med 1 watt, og dermed er 1 kilowatt-time 1000 watt gange 1 time. Det vil altså sige 1000 watt gange 60 gange 60 sekunder. Det giver også 3,6 megajoule, i det vi skriver time med den engelske forkortelse H for hour. Kilowatt-time er den energienhed, vi normalt bruger til at måle forskellige apparaters energiforbrug. Det vil sige, at når man regner på effekt generelt i fysik, bruger man denne effektformel. Effekt er lig med energi over tid. Effekten bliver dermed et gennemsnit af energien over tidsperioden. Effektloven. Når man regner på effekt i elektriske systemer, bruger man denne formel. P er lig med U gange I. P er effekten, U står for spænding, og I står for strøm. Effekt er altså lig spændingen gange strøm. Spænding måles i volt, strøm måles i ampere, og effekten måles igen i watt. Ofte vil man regne effektloven sammen med Ohms lov, da de samme egenskaber bliver brugt. Når man kigger på de 4 egenskaber af et elektrisk system, strøm, spænding, modstand og effekt, skal man bare kende 2 af dem for at kunne udregne resten. Man kan altså, hvis man kombinerer effektloven og Ohms lov, få 4 formler for de 4 egenskaber. Når man har et elektrisk systems effektforbrug, kan man bruge den til at udregne dets energiforbrug. Det gør man ganske simpelt ved at gange effekten med det tidsrum, det elektriske system har været tændt. Det vil altså sige, at energiforbrug er lig med effekt gange tid. Da effekten måles i watt, som er joule per sekund, skal man altså gange med tidsperioden i sekunder for at få energiforbruget i joule. Hvis man har brug for at vide effekten af et elektrisk system, bruger man en effektmåler kaldet et wattmeter. I et wattmeter måles strøm og spænding, og disse ganges sammen for at vise den resulterende effekt. Og så har jeg et eksempel her. Vi regner et eksempel på udregningen af effekt i et elektrisk system. Vi måler på en elpære, og at den har strøm på 0,27 ampere, når vi sender en almindelig 220 volt spænding igennem den. Vi skal gange strøm med spænding for at få effekt. Det vil altså sige 0,27 A ampere ganget med 220 V, altså volt, og det giver så 59,4 watt. Pæren har altså derfor en effekt på 59,4 watt. Og så har jeg lidt her om varmefylde. Når man tilfører energi til et eller andet legeme, f.eks. luften eller et kalorimeter, stiger temperaturen. Eksperimenter som f.eks. et kalorimetriforsøg viser, at den energi, der skal tilføres for at få temperaturen til at stige, afhænger både af legemets masse og dets materiale legemet er lavet af. Den energi, der skal tilføres, er givet ved formlen E er lig med C gange M gange T. T er legemets temperaturstigning, M er legemets masse, og C, ja, det afhænger af stofs legeme, eller det stof legemet er lavet af. Det kaldes stoffets varmefylde eller den specifikke varmekapacitet. Tilstandsformer. Stof kan befinde sig i en af 3 tilstandsformer eller faser. Fast form, flydende form, altså væske, eller gasform, en form for luftart.
I fast stof sidder atomerne bundet sammen på faste pladser i forhold til hinanden, men hvert atom sidder uroligt og vibrerer frem og tilbage. Faste stoffer har et bestemt rumfang og en bestemt form. I et fast stof er atomer eller molekylerne i faste positioner i forhold til hinanden. De vibrerer, men holder den relative afstand til hinanden. Når det faste stof opvarmes, vil atomer eller molekyler vibrere hurtigere. For eksempel i flydende form bevæger atomerne eller molekylerne sig i forhold til hinanden, men de er stadig tæt forbundet. Hvorimod i gasform sidder atomer og molekylerne bevæger sig uafhængigt af hinanden. Og overgang fra fast til flydende er altså smeltning, og overgangen fra væske til gas er fordampning. Rykkes atomkerner eller elektroner fra hinanden, er der tale om plasmaform. Det var alt, hvad jeg havde her omkring dette emne.